Snækskub. Tag snækskub ud af kassen. Start med at løsne skruen på håndtaget med en stjerneskruetrækker. Løft derefter dækslet og isæt 4 gange AA batterier. 2 styk på forsiden og 2 styk på bagsiden af holderen. Monter dækslet igen. LCD-skærmen gøres klar ved at løsne det lille gummidæksel på siden og indsætte det medfølgende microSD-kort. LCD-skærmen monteres i holderen på snækskub. Snækskub kommer med et 80 cm vandtæt kabel, som kan forlænges med det ekstra kabel på 3 meter. Kameraet sidder forrest på kablet. Vær opmærksom på, at pan og slids skal passe sammen, når du monterer kablet. Hvis man ønsker det, kan LCD-skærmen løsnes fra snækskub og kobles med mini-USB-stikket. Det kan være smart, når nogle af eleverne koncentrerer sig om at navigere snækskub, uden at de andre mister muligheden for at følge med på skærmen. Der følger en lille krog, en magnet og et lille spejl med til snækskub. De kan efter behov placeres for enden af snækskubbet.